erste Wilse Farm Classes. Hey, Søren Jacobsen. Ach, wach. Så er det skamtunet fort. Start nummer 3, Lars Krog og Obelix. Forsøg i farmklasse 3 ind i farmkorp regi. Henrik Karl, John Deere 4440, selvfølgelig Øster Karl Bowling Team. Farmklasse 3. Den første af dem, Søren Jacobsen og Kvak. Med det grønne flag har vi i målområdet. Lars Krog i startområdet til Lars Krog og Obelix. Efter Henrik Krav, 104,59 er den bedste opmåling indtil videre.